Københavns Fødevarefællesskab, det er et frivilligt fællesskab baseret på tillid, hvor medlemmerne deler opgaverne af indbyrdes, og de går ud på, at man køber de lokale grøntsager økologisk først og fremmest direkte hos landmanden. På den måde reducerer man de forskellige led, der er mellem landmand og forbruger. Fordelen med det er, at man får nogle friske grøntsager leveret på selve dagen og til nogle rimelige priser. Foreningen bygger på frivillighed og tillid. Samarbejdet foregår på den måde, at der er nogle forskellige arbejdsopgaver, som bliver fordelt mellem medlemmerne. Medlemmerne kan selv komme på nettet og vælge de opgaver, der passer i deres dagligdag. Så er både vagter, der kan tages om formiddagen, om eftermiddagen, og så er der nogle vagter om aftenen fra kl. 17 og til den seneste vagt slutter kl. 20:30. Men vi er en forholdsvis, kan man sige, mellemstor afdeling, eller mellemlille afdeling. Det er ca. 200. De store afdelinger af Nørrebro og Vestervold er ret større end Frederiksberg. Som du ser, vi holder her i de smukke lokaler, i hjertet af Frederiksberg, og forholdsvis synes jeg i hvert fald, at vi tager imod mange nye medlemmer, i gennemsnit 5 par uge, og der er et stort medlemstilvalg her på Frederiksberg. Og jeg personligt, jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, som startede, tror jeg, et andet sted, som udbredte sig over hele København. Det er med at have direkte adgang til landmanden og få varerne leveret frisk på selve dagen, økologisk ordentligt til nogle rimelige priser. Det er et rigtig godt initiativ, som jeg sætter meget pris på, jeg er selv engageret i. Jeg tror, at det er mennesker med forskellige baggrunde, det er både akademikere og ikke-akademikere. Jeg ved det ikke, men jeg tror, det er nogle mennesker, der har nogle holdninger til miljø, der har nogle holdninger til sundhed, der har nogle holdninger til den måde, fødevareindustrien fungerer. Og så man vil gerne, hvad kan man sige, gøre noget for dels for på en sund mad at spise, og dels også måske at bidrage til nogle andre alternativer end den traditionelle vej til fødevareproduktion. Jeg har været med i Københavns Fødevareforsyning i cirka et halvt år. Og jeg kan også sige, hvorfor jeg startede, fordi jeg var simpelthen ked af at købe grønt i supermarkedet, hvor jeg følte, at kvaliteten var dårlig, det rådnede hurtigt, og så er jeg mindre og mindre interesseret i at købe udenlandske varer. Så for mig er det vigtigt med at være med i det her kollektiv, at man ved det friske varer, man ved det økologiske varer. Og så synes jeg også, det er lidt skægt faktisk at snakke med folk, fordi man hører nogle forskellige historier om, så er der en, der renser vandet på en måde hjemme i deres andelsboligforening, og nogen fortæller om de forfærdelige giftige bananer, og hvad ved jeg. Så er det lidt sådan, når jeg går fra. Men så synes jeg hele tiden, jeg har hørt et eller andet, der bekræfter mig i, at den her måde at gøre tingene på, den er faktisk rigtig fornuftig. Hvis jeg tager sådan noget, som man kan grine af det, men der var også noget, der hedder placebo-effekt, men da jeg købte æg hernede første gang, da jeg gik hjem og lavede noget ægkagevæsen, så tænkte jeg, de smager altså rigtig godt. Jeg tænkte, det er nok bare mig, der digter, men altså, jeg har talt med andre, der kommer med de her meget friske æg, og de har den samme fornemmelse af, at de æg er bare rigtig, rigtig gode. Altså, egentlig er jeg gået forbi skiltet ude på gaden flere gange, uden at hæfte mig så meget ved det. Men så var jeg til et eller andet møde, hvor Jytte Abelstrøm også var, og hun fortalte så om den her forening, og så tænkte jeg vidste egentlig godt, den eksisterede. Jeg formandt det lidt mere med Nørrebro, og tænkte, nu skal jeg altså have gjort noget. Nu skal det ikke bare være et eller andet, jeg tænker på eller snakker om. Nu skal der handling bagved. Og så må jeg sige, at jeg synes jo også, at det er lidt af en gave at være i det økologiske hus. På et tidspunkt var vi nedenunder, og det var lidt mørkere rum.
Men det, vi er kommet herop i, det kommer mig rigtig godt, og jeg synes også, det er et dejligt sted, at folk kan hente deres grøntsager. Så det er ligesom om, at, hvad skal man sige, grøntsagerne og ideen bag grøntsagerne spiller jo rigtig, rigtig godt sammen med de tanker, der er bag ved det økologiske hus. Er jeg egentlig ikke gået så meget op i, hvor længe den har eksisteret. For mig er det et eller andet, men der er en forening, der eksisterer her og nu. Og faktisk synes jeg, hver gang jeg er her, der kommer der nye folk, der melder sig ind. Så min fornemmelse er, at det er en forening, der trives godt og der vokser. Så det er mere ideen bag ved foreningen, at man ligesom får de her grøntsager ind, når de er friske, og man laver noget i fællesskab, som tiltaler mig. Så nu er jeg sådan meget pligtopfyldende menneske. Så i forhold til, hvor mange grøntsager jeg køber, der har jeg i hvert fald haft rigeligt med vagter. Jeg skylder ikke nogen vagter, tværtimod. Og så har jeg lidt en forståelse for, at folk kan i perioder, hvis de skal til eksamen, eller hvis de lige har fået nye små børn, så er de så hængt op, så det kan være svært for at lægge det antal timer, som man forventer. Jeg vil sige, dybest set har jeg nok en forventning til, at man på en eller anden måde også får arbejdet, at man ikke bare henter sin pose. Men jeg synes, jeg har hørt mange, der for eksempel har sagt, nu er jeg her i sommerferien, for der studerer jeg ikke, men jeg kan have svært ved at være her til efteråret. Ikke? Så jeg går ud fra, at folk er ansvarlige, og der er et fælles ansvar overfor, at det her, det er altså noget, vi gør i fællesskab. Men altså, man arbejder de her 3 timer om måneden, for at få lov til at købe nogle grøntsager, ikke? Jamen altså, det er jo svært at sige, at for at få lov til, fordi der er jo ikke nogen, der holder regnskab med det. Altså jeg ved godt, at jeg skriver mig på en liste, nu kan man se, at jeg har været her i dag, og jeg kommer næste onsdag. Men det er ikke min fornemmelse, at der er nogen, der sidder og fører et eller andet regnskab, men nu har hun været der så meget, eller de der, de mangler nogle gange. Det er altså et eller andet, man appellerer til, at folk er ansvarlige for, at det her skal fungere for nogle grøntsager. Så man kan sige, at det er virkelig årstidens grøntsager. Og man abonnerer sådan, så man kan bestille en stor pose, en uge i forvejen. Og så er der forskellige ting i løssalg. Og for eksempel kan jeg se, at i dag, der er der nødder i løssalg. Og så er der også honning. Så man kan sige, at det handler meget om, hvad er der meget af i den og den uge i september måned, og hvad er der ud over det, der skal være i poserne. Det er bladbederne. Bobbelup. Og så er der her en pose med tomater. Det er blandet cherrytomater og almindelige tomater. Og der er 400 gram i, og så er der 400 gram af de her vidunderlige sorte bønner. Og det smager godt. Og så er der et salathoved og 2 majs og gulerødder og kartofler. Da-da! Og det er, jeg tror der er et kilo kartofler og et kilo gulerødder hernede. Ja. Jeg blev medlem, fordi jeg er overbevist om, at min krop har bedst af at spise økologiske varer. Og jeg spiser næsten kun økologiske varer. Og jeg er overbevist om, at grøntsager er vejen frem til verdens frelse. Og jeg synes, det er sjovt at være med en del af et fællesskab. Og jeg synes, det er sjovt at arbejde i Københavns Fødevarefællesskab. Og så er det ret billige grøntsager. Man får 5-8 kilo grøntsager for 100 kroner, og det koster 100 kroner at blive medlem. Så det er også økonomisk. Og så tanken bag det er varer, der kommer
fra rundt omkring på Sjælland. Og det er årstidens varer. Og det er sjov og inspirerende at få lavet noget ud af de der bladbeder og evindelige rødbeder og sådan noget. Altså det er inspirerende at skulle lave mad af nogle ting, som jeg ikke selv lige vil gå ud og købe måske. Jamen, jeg lærte, eller jeg havde en veninde, der læste fysik, som var rigtig meget herude på Nørrebro, tror jeg faktisk det var. Som snakkede rigtig meget for, at jeg skulle være med. Men dengang turde jeg ikke helt rigtig springe ud i det, fordi jeg tænkte, at jeg ville aldrig få spist en pose fuld af grøntsager på en uge. Men det klarer man meget godt. Det smager jo fuldstændig underligt. Men jeg tror, det er et år siden, eller sådan noget, jeg hørte om det første gang. Så jeg har alligevel taget lidt tid at finde frem til det. Jeg skulle springe ud i det. Er der 5 her? Ja. Jeg tror faktisk, det kun er mange 4. Jeg kommer fra et hjem, hvor vi altid har dyrket alting selv. Og har lånt jord hos nabolandmændene og rundt omkring for at kunne dyrke det hele selv. Så økologisk, så man kunne blive fri for at skulle købe ind, altså på noget som helst. Æg havde vi jo også selv og hønsler. Vi fik mælk fra nabogården, som vi så kunne skumme fløde af og lave noget selv. Og sådan. Så jeg tror bare, det har været meget, meget naturligt for mig, at selvfølgelig skal man passe på hinanden og spise økologisk og spise lokalt. Og så studerer jeg så også inden for samme felt. Så det giver også ret god mening for mig at være her for nogle gode kontakter i forhold til, når jeg kommer ud på den anden side. Ja. Jo, altså jeg har før i tiden fået grøntsager fra Birkemosegård, som også er en af de her gårde, der er med i det her fællesskab. Men så synes jeg, det var meget sjovt, at det er mere fællesskab her. Og man hjælper med at pakke og hente grøntsager. Det er spændende, hvad man får hver uge også. Og så... Det var sådan det. Min veninde meldte sig ind, så meldte jeg mig også ind. Så... Alle de søde veninder. Ja, alle de søde veninder. Men jeg kan meget godt lide den der, at man glemmer nogle gange de der lokale, eller de der grøntsager, som er lige oppe i tiden nu, eller hvad hedder det? Sådan noget årstidsbestemt, ikke? Jeg har været medlem siden januar og februar, og det er også meget på grund af de lækre grøntsager, men vi får jo også biodynamiske grøntsager, det er ikke så nemt at få normalt. Og så støtter man det lokale landbrug, der ligger i det lokale område, i stedet for at få noget helt fra sydpå eller sådan noget. Så det er også det. Og så det smager godt, og man støtter egentlig en god udvikling og en god sag. Kan man få biodynamisk også her? Ja, noget af det er biodynamisk. Det skifter lidt fra gang til gang. Det er økologisk eller biodynamisk. Og for eksempel så tror jeg, at gulerødderne i dag det er biodynamisk kvalitet, så det er ikke så tit, man kan få det i almindelige supermarkeder. Der er det jo altid økologisk og næsten aldrig biodynamisk, så det er ret specielt. Men føler du, at der er forskel på biodynamisk og økologisk? Ja, altså der kan godt være nogle smagforskelle, men der er faktisk også lavet nogle undersøgelser, som viser, at biodynamiske grøntsager de har en længere holdbarhed og faktisk en anden struktur, hvis man sådan zoomer helt ind i mikroskoper og sådan og kigger på dem. Og det kan man sådan være ligeglad med eller gå op i, men altså i hvert fald så er biodynamiske grøntsager, altså de skulle være meget sunde og gode for kroppen. Så ja, det i hvert fald er vigtigt, altså det vil være optimalt, hvis der er sådan fra politisk hold også er stor støtte til biodynamisk og økologisk landbrug, altså sådan, så det bliver endnu bedre vilkår for dem, og også bedre vilkår for almindelige landmænd til at lægge om og eventuelt bidrage til sådan et fællesskab som det her.
Hvis det blev gjort nemmere og nemmere, så var man jo også med til at støtte en mere bæredygtig udvikling. Så. Det er også vigtigt, at der er fokus på det her med, at det er lokalt produceret. Ja. Fordi at grøntsager kan være nok så økologiske, men hvis de til gengæld skal transporteres rundt, så er der ikke så meget mening i det. Så har man bare forgiftet verden på en anden måde. Så større fokus på, at det skal være lokalt produceret, at det her med, at vi står i et fællesskab og samler det sammen, for at hele processen jo kan være bæredygtig. Det synes jeg er vigtigt. Jeg meldte mig ind her i Fødevarefællesskabet, fordi at min mor kom hjem og fortalte mig om det. Hun havde set det i, jeg tror det var Lovø. Hun så det i hvert fald i fjernsynet noget om det. Så hun ved, at jeg går rigtig meget op i mad og grøntsager og vegetarisk og økologisk. Så derfor så var det jo en god mulighed for at komme i et sådan fællesskab, hvor at det sådan handlede om nogle af de værdier, jeg godt kan lide. Jeg har altid interesseret mig for sund mad og for bæredygtighed. Og det er så en af grundene til, at jeg synes, det var et fantastisk initiativ, det her. Jeg kan godt lide tanken om, at ting bliver produceret lokalt, og du bruger de råvarer, som er årstidens. Du får den faktisk dagsfriske her. Det er sådan det mere, hvad kan man sige, for mig selv, at jeg godt kan lide at være med her, fordi jeg får noget godt at putte i munden. Men der er også sådan en større tanke, at man støtter den måde at dyrke jorden på og lave bæredygtig landbrug, og der er også noget i forhold til fællesskab. Der er jo en stor fællesskabstanke i det her, og der er et stort engagement, et stort lokalt engagement. Altså, nu har vi lige siddet og fundet ud af, at det er første gang, vi arbejder sammen, så har vi lige fundet ud af, at du er faktisk født i samme lejlighed, som jeg bor i nu. Og det er sådan lidt sjovt, ikke? Altså, vi skal selvfølgelig drikke en kop kaffe en dag, og ja. Det er jo lidt langt ude i forhold til det fødevarefællesskabet, men der er jo også et fællesskab. Der er også, du kan være mere aktiv eller mindre aktiv. Altså, der er et krav om, at man lægger 3 timer om måneden, udover at man har betalt sit medlemskab, og man køber sin pose. Ja, det er jo væsentligt at sige, at det er 3 timer om måneden, fordi på hjemmesiden der står der 3 timer. Ja, men det er 3 timer om måneden. Så mangler det sidste. Og man må selvfølgelig gerne gøre mere, og det, altså nu har jeg meldt mig til en del vagter her i starten, fordi jeg vil gerne lære systemet at kende og flowet i det. Men du lægger 3 timer, og det burde være overkommeligt for de fleste. Det er på forskellige tidspunkter af dagen også, så hvis du har arbejde, kan du tage nogle senere vagter. Jeg er på efterløn, så jeg tager den tidlige vagt. Der kan være folk, der arbejder på skift, eller er arbejdsløse, eller studerer, som kan planlægge anderledes. Ikke? Så. Hvad består en vagt i? Jamen, det er delt op. I dag har vi en modtagervagt. Det er den dag, jeg har haft. Og det betyder? Der modtager vi grøntsagerne. Der kommer de kørende fra fælleslager, eller centrallager, hvad man kalder det. Med de grøntsager, som er forudbestilt. Og vi lader dem af, vi sætter bruger og vægt og det hele op, og klargør til at kunne pakke, og vi tæller op, at vi har fået de varer, vi skal have, og tjekker kvaliteten. Der er ikke for mange rødne tomater, eller hvad det nu kan være, ikke? Og jeg har faktisk kun oplevet, men nu har jeg kun været der 2 gange, at det er en super god kvalitet. Jeg synes, det er virkelig sprøde, friske, lækre råvarer. Ja, så gør vi klar. Overleverer til de næste, som så pakker. Og så er der sådan en pakkevagt, hvor man pakker det hele i pose, så medlemmerne kan hente deres pose. Så er der, man kan dårligt nok huske det, men så er der sådan en salgsvagt, eller sådan en, hvad hedder det? Den der, hvor man udleverer grøntsagerne til medlemmerne. De kommer mellem 17 og 19. Og der kommer man og henter sin pose og afregner. Der er også altid nogle ekstra poser og noget løssalg. Så hvis man ikke lige har fået bestilt en pose, så er der mulighed for at købe ekstra. Hvis man er medlem? Hvis man er medlem, ja. Og så er der sådan nogle løssalgsting, for eksempel er der æg, der er frisk honning, der er lækre hasselnødder i dag, og
sådan forskellige små lækkerier og olie, man kan købe med os. Men man skal være medlem, ja, og systemet er sådan, at man går faktisk ind på nettet og bestiller sin pose til den næste uge. Og der er altså både en grøntsagspose og en frugtpose. Man kan komme og lægge sine 100 kroner og få en pose. Hvis man, altså man kan betale 100 kroner og blive medlem, det kan man godt gøre, der sidder en kassemester heroppe, og så kan man komme med sine 100 kroner og bestille til næste onsdag. Eller man kan komme og købe en løssalgspose, som koster 110 kroner. Så det kan godt lade sig gøre, ikke at have netforbindelse. Jamen altså, jeg støtter økologien, og jeg køber økologisk, når jeg kan komme til det. Og det er selvfølgelig altid en vurdering, også hvad man har råd til, og hvilke prioriteringer man lægger. Men jeg prøver så vidt muligt at købe økologisk. Fordi jeg tror, at det er sundere, simpelthen. Altså det er bedre at fylde i sin krop, end noget, der er udpint, eller der er pesticidrester i. Der har været så meget fremme nu, om at selv agurker fra Danmark, som ikke er økologisk dyrket, ikke? Der er der pesticidrester i skralden, og der er bananer fra mellemamerikanske lande, som ikke er økologiske. Der finder man pesticidrester helt inde i selve banankødet, og jeg har simpelthen ikke lyst til at proppe mig med den slags. Og jeg havde slet ikke, altså nu har jeg jo ikke børn i den alder, jeg er nu, men jeg havde slet ikke lyst til at proppe mine børn med sådan noget. Og jeg synes, det er til at være med, også for yngre familier. Fordi du får faktisk noget, som du også kan spore. Altså du ved, at der kommer noget fra Svanholm, der kommer noget fra, der er jo navn på alle gårdene, ikke? Og du kan læse om dem, så man ved, hvad det er. I hvert fald gør os risikoen for, at der sker nogle ting undervejs, formindskes jo væsentligt, fordi at der er så kort mellem producenter og forbrugere. Man kan gå ind på hjemmesiden, der er spændende opskrifter, hvor man kan få hjælp til at udnytte de eksotiske varer, man kan få i sin pose, især om efteråret og om vinteren. Her lige nu, der bugner det jo med tomater og blommer og æbler og bønner. Og du dyrker din tro på økologien. Ja. Men har du også erfaring for, at det er det, der hjælper dig? Eller det er noget, der hjælper dig? Altså, jeg har læst Jonathan Safran Foer, som har skrevet en bog. Han fik et barn, og så ville han undersøge, hvad han skulle putte i munden på sin lille, nye, lyserøde barn. Og det fik han en meget stor bog ud af, som kan overbevise enhver om at spise økologiske grøntsager og være vegetar. Der må være råd 4 til. Jeg synes, økologi er det. Jeg kan bare godt lide økologi. Jeg synes, det er meget mere naturligt, og det bliver, altså, der er ikke lige så meget sådan gift i maden på samme måde. Ja. Jeg hedder Thea, jeg bor her på Frederiksberg, og jeg kom med her i økofællesskabet, fordi at jeg havde hørt om det fra, da jeg boede i Aarhus, men det var et meget lille fællesskab, og der kom jeg aldrig rigtig med. Og så da vi flyttede herover, så tænkte jeg, at det havde rigtig meget lyst til at komme med i, fordi at, det var en mulighed for at lave noget frivilligt arbejde lokalt, og være med til at handle økologisk biodynamisk ind lokalt på Sjælland. Så gør jeg meget op i økologi, så det passer meget godt til, hvad jeg har lyst til. Altså, jeg har noget familie, som også køber økologisk, og er blevet påvirket den vej igennem. Jeg tror, jeg startede med, da jeg flyttede hjemmefra, at købe økologiske gulerødder, og så udviklede det sig nok egentlig bare. Og jeg synes, det giver god mening, at når man tænker på, at for 50 år siden, der brugte man ikke sprøjtegifte og andre ting. At nu står vi op på en økologisk krise med mange ting, og det er meget tydeligt, at der er noget, der skal gøres, og det har jeg lyst til at til. Jeg tror, jeg har lyst til at fortælle, at jeg synes, at det også er vigtigt, at man gør en lille ting. Og at det er også vigtigt, at det kan være at være med i et økofællesskab. Det er jo ikke sikkert, at man kan købe alle produkter økologisk, men bare det, at man sådan gør noget og løfter med, det tror jeg virkelig gør en forskel. Og det synes jeg er rigtig vigtigt at huske, når man sådan, er i gang med at lægge sin livsstil op til en lidt grønnere version. Jamen, jeg synes, at det er vigtigt at skabe værdi der, hvor man bor lokalt. At man ikke kun forbruger, men at man også skaber noget. Og jeg synes, det er en super god mulighed for at få nogle gode grøntsager til
til en god pris, ved at lægge noget frivilligt arbejde i det. Ja.